Hej, søde børn. Forventer, er det julehistorie i dag? Det kan I tro, der er, piger. De søde børn. Der er julehistorie i dag! Her skal I se en historie, jeg har fundet. Dagens julehistorie. Og i dag der er det historien om, hvad der skete, dengang julemanden faldt i vandet. Den har vi altså hørt. Har I hørt den? Så skal jeg fortælle jer en helt anden historie i stedet for. For 200 år siden levede nisserne i fred og harmonighed i deres eget fortryllende rige, hvor alt åndede af glæde og fællesskab. Ser I? Nisserne lavede en særlig juleklokke, der skulle sprede ægte julestemning blandt mennesker. For at menneskene kunne få denne juleklokke, fik en helt særlig nisse den opgave at overdrage den til dem. Men Snefjern havde andre planer. Han ville beholde klokken selv og bruge dens magiske kræfter. Heldigvis opdagede nisserne Snefjerns onde planer og forviste ham derfor til menneskenes verden som straf for at planlægge evig vinter. Der er et sted, hvor der er fred. Kun fantasien sætter grænser. Det kunne være fedt, hvis du tog med. Bare giv slip, lad tanken vandre. De tanker, du har, sætter sig spor for andre. De vel som du tager. Hvis du er klar, så giv mig besked. Det eneste jeg tænker på, for jeg er der til at beslutte at tage ned. Jeg lover dig, det nok skal gå, så ingen er alene med juleklokkens hemmelighed. Men vores historie starter lige her på Kongevejens skole for 50 år siden. Nu hygger mig bare. Hej venner. Hej Thomas. Så du julekalenderen i går? Nej, jeg studerede. Ja. Edderkoppesamling. Jeg hader edderkopper. Men vidste du, at edderkopper ikke kan tygge deres mad, så de sluger det? Som en insektsuppe. Undskyld! Undskyld! Ved I, hvor lang tid det har taget?
jeg tog fisk for at drukne. Mathilde, fisk kan ikke drukne, de lever jo i vand. Jamen, du bruger, de lå og sprællede på mit bord glæde. Godmorgen. Find jeres pladser. Også lige de sidste. I år er det jo faktisk blevet vores tur til at passe på juleklokken. Og det er jo en fantastisk tradition, som vi skal holde ved lige, og vi skal passe på denne her helt frem til den 21. december. Og faktisk er det jo sådan, at vi skal ringe til juleferie. Det er jo huskholden, ikke? Men ja, det er rigtigt, vi skal ringe til juleferie. Og ikke nok med det, så er denne her juleklokke jo magisk. Og det tror jeg altså ikke. Noah og Thomas, følg lige med heroppe, ikke? Tak. Uden den, så vil det jo aldrig blive jul på Kongevejens skole. Nå, inden I begynder at snakke for meget, så skal I lige finde jeres dansbog frem og slå op på side 24, hvor vi er kommet til. Og finde jeres penalhus, tak. Hun var det virkelig skør at høre på hende, Mia. Hvorfor? Prøv vel ikke på dit julebras. Hun virker da meget seriøst. Men jeg tror altså på de der magiske julesokker. Det hedder juleklokker, ikke julesokker, Mathilde. Jamen, jeg har altså magiske julesokker, for der kommer gaver i hver morgen. Ej, du er altså skør, Mathilde. Nå, lad os gå hjem til mig. Vi laver kage i aften. Okay. Helt ærligt. Hvorfor er jeg altid så skør? Det vil jeg da ikke. Du finder på alle mulige ting, ikke? Nej, det er... En juleklokke. Godt, jeg råber jer lige op. Anna? Ja. Christian? Ja. Yes. Daniel? Ja. Emily? Ja. Hvor er juleklokken? Jeg sagde, hvor er juleklokken? Hvem har taget den? Ja, Fie. Jeg vil bare sige, at jeg har ikke taget den. Ej, flot Fie. Nu var det jo ikke det, jeg spurgte om, vel? Er der nogen, der rent faktisk har set den klokke? Er der nogen, der ved noget som helst? Altså, kan det ikke være lige meget med den skide juleklokke? Nej, Noah. Det kan ikke være lige meget med den skide juleklokke. Er du klar over, at den er over 100 års tradition? Hvis den juleklokke ikke bliver fundet, så bliver det aldrig jul. Ej, de bliver tosset, hvis de finder ud af, at den er væk. Hvem bliver tosset? Ikke nogen. Er det nisser? Ej, ti nu stille. Den juleklokke, den skal bare findes og afleveres. Er det forstået? Tilbage til opråbningen. Frederik. Det gamle lort.
satans møgunger! Mia var godt nok sur. Ja, det er klart. Juleklokken er også væk. Nu skal du ikke begynde med en klokke igen, Signe. Hvad sker der derovre? Hvad laver I? Hvad ligner det? Det ligner jo et skrald. Det gør vi vel også, men vi leder efter juleklokken. Juleklokken fra vores klasse? Ja, præcis. Den blev stjålet af en høj skygge i nat. Men er vel en person, man ikke kunne se, fordi det var mørkt? Nej, jeg ved, hvad jeg så. Det var en høj, sort skygge. Nej, Brisse, det har vi snakket om. Det var et menneske. Ja. Men juleklokken er blevet stjålet, og vi skal den tilbage. Ja, præcis. Ellers bliver det aldrig jul på Kokkevejens skole igen. Så lad os hjælpe jer med at finde den. Ja, for Mia bliver virkelig sur, hvis vi ikke finder den. Ja, og når vi er færdige med at lede her, kan vi lede i nisseverdenen. Nisseverdenen? Findes den virkelig? Og så begyndte nisserne at fortælle om deres skjulte nisseverden. Et fortryllet rige, fyldt med magi og hemmeligheder. Og de fortalte om den vidunderlige juleklokke og dens magiske kræfter. Se, det var lille landsby. Hov, ham kender jeg. Det er Ellerik Snefjern. Nej, det var pedal. Nej, min pige. Det er Ellerik Snefjern. Hvem? En tidligere nisse, der brugte juleklokken til at skabe forfærdelige ting. Jeg kan genkende det sure ansigt lige når jeg ser det. Så må det være ham, der har stjålet juleklokken. Vi skal også hjem nu, ellers bliver vores forældre sure. Hvor blev det af? Jeg tror altså ikke på, at vores pedel er nisses, som grundstiller magisk. Jeg er altså lidt bange for at tale med pedellen. Skal vi ikke bare sige det til en rigtig voksen? Lad nu bare med at være sådan en bangebuks. Vi skal nok klare det, Thomas. Bare så længe vi er sammen. Se, der er han. Man må også forsætte de børn, mand. Lad os holde øje med ham. Hvor blev han af? Han kan sgu da ikke bare forsvinde. Måske er der en hemmelig dør. Mathilde, hvor fanden skulle han gemme sig bag en skovl? Jeg prøver bare at hjælpe. Han er forsvundet. Lad os fortælle nisserne, hvad der er sket. Det ligner sig selv. De dumme nisser. Hvor de er lejer. Simpelthen mig. De er simpelthen. Hej, hvor du var hen? Skrid din udulige nisse! Hey! Hvem var han? Det ved jeg ikke. Han er i hvert fald bare en dum en. Skidt pyt, kom bare med mig.
forbandede bog. Der var. Så jeg ved portalen. Og sneen falder. Ja. Ja. Og sneen falder på taget. Der. Endelig. Nu er det på tid. Hvor er de? Vi er her. Hov, der var I. Nu skal I bare lige høre, vi har lige set Alrik. Ja, men da vi kom derind, der var han væk. Ja, og jeg hørte en lille lyd, som lød som en klokke. Så kan det kun være én ting. Det må være juleklokken, han har stjålet. Han har brugt den til at komme til nissernes verden. Vi har en idé til, hvad vi gør. Nu er til kælderen efter skolen. Men jeg har meldt mig på perleværksted. Jeg kan heller ikke, for jeg skal til skak med Christian for 5. Venner, det her er vigtigere. Det handler om julen. Nå, vi mødes i kælderen efter skole. Okay. Nå, lad os komme ind, inden vi er på ballade. Jeg har lige været her før. At den er del af... Jeg tror, det er hernede. Okay. Nelle? Presse? Hey? Psst, herovre. Her. Men hvad skal vi dog her? Vi skal til vores verden. Hvad mener I? Bare gør som os. Tror du, det er farligt? Nej, jeg synes mere, det ser sjovt ud. Hey, vent på mig! Ej, sikkert noget pjat. Wow, hvor er vi? I nissernes verden selvfølgelig. Kom med. Velkommen til nissernes landsby. Nå, så findes der alligevel en nisseverden. Men hvorfor er der ikke noget sne? Ligesom hos jer, Gerber, så sner det heller ikke altid her. Kom med, unger. Snefjerns hus ligger lige for enden af vejen. Det er ikke Nella og Frisse. Hej Nella og Frisse, hvor er I på vej hen? Vi skal til Snefjernens hus. Hvad i verden skal du gøre der? Kom med, vi forklarer på vejen.
Nej, mennesker i vores verden. Hvor hyggeligt. En sang om det magiske land. Den græsne mennesker til der. Musik. En stor indgang. En julesang. Spring i glæde til dig og mig. Min skæve stor. Kom til menneskers jord. Spring i glæde til hver en skole. Klokken hænger klart, så tager julen fart. Og magien skaber fred. Det var ikke mig. For helvede, Mathilde. Kom, der er fri bane. Måske. Tror jeg, vi finder noget. Måske. Ikke. Måske. Jeg har fundet en eller anden bog her. Hvad står der? Der står et eller andet om et rim eller sådan noget. Hey venner, prøv lige at komme og se, hvad vi har fundet. Hvad har I fundet? En eller anden gammel bog. Hvordan er det der? Prøv at læse om et rim. Der står et eller andet med et rim her. Ved portalen, gammel, mørk og kold, samles kræfter, frygtens fold. Når sneen falder, tiden står, vi intet mere solskin får. Det kan ikke være godt. Du tror vel ikke, at han kan finde på det, vel? Find på hvad? At bruge juleklokken til at skabe evig vinter i vores verden. Står der mere? Aften strømmer fra den magiske klokke. Vinteren er kold og svær at stoppe. Men mørket breder sig. Vær klar. Hans iskolde drøm er snart til svar. Men hvor er snefjern så nu? Der står noget med en gammel portal. Prøv at se, der er et kryds. Hvor må det henne? Det ved vi, hvor er. Det er ved den gamle portal. Lad os komme afsted i en fart. Ultimo mea probe est. Filius odes et impervius omnives anterneres prognomes in aeterneum. Ultimo mea probe est. Filius odes et impervius omnives anterneres prognomes in aeternum. Ultimo mea probe est. Filius Shit, jeg tror, jeg går i gang. Hey venner, jeg tror, jeg har et plan. Nora, du afleder snefjern. Signe, du binder hans snørbånd sammen. Thomas, du ligger der på alle 4 bag snefjern. Mathilde, du skubber ham, så han falder. Og jeg tager juleklokken. Og vi fanger snefjern.
Aftale. Aftale. Hey, Snefjern, din gamle bussemand! Hvad laver du her, din lille møgunge? Din tykke bussemand! Du er grim, og lugter og tyk! Jeg har taget ting, der var større end dig af mine sko, din lille lort! Hey, numse! Kom så herned, så skal du få bank, skal du! Jeg har trampet på insekter, der var større end dig! En ged! Du skulle have bank med en våd avis! Ikke flere nisser! Hey, Snif, nu det her for at ødelægge julen! Slip mig dog! Vi tager os af ham. Vi mødes ved landsbyen. Okay? Nej! Slip mig! Håndgående! Se, de er vel tilbage. I gjorde det. I ret julen. Så blev det ikke evigt vinter alligevel. I skal have et kæmpe juletræk, børn, for at redde jul. Uden jer har vi slet ikke stoppet Snefjern. Tag denne lille juleklokke med som et takbarn. Med den kan I altid komme hertil igen, hvis I nogensinde skal få brug for det. Tak. Ha' en god rejse. Tak. Tak. Jeg kommer til at savne jer. Vi er klar, venner, og vi redder os jul på samme tid. Ja, det gjorde vi vist. Ja, og sikkert en by. Ja, og den er rigtig sød. Mangler I ikke noget? I glemte den her. Tusind tak for jeres hjælp. Skynd os tilbage med juleklokken. Har du ringet til hende? Har hun en telefon? For helvede, mand. De har været væk hele dagen. Jeg har simpelthen kunne finde dem. Hvor lang tid har vi stået her? 20 minutter. De kommer altid for sent. Lad os se, om de kan slå deres rekord. Sidste gang tror jeg, det var en time. Ej, jeg synes, hvornår kommer de? Vi skulle have været inde i byen med Sara for en time siden. Ja, det er virkelig mærkeligt. Skal vi prøve at skrive til hende? Nej, mor, de er her ikke, og jeg ved ikke, hvornår de kommer. Jeg har stået her i 20 minutter. Hvor har I været? Hallo! Seriøst? Hallo, unger? Hvor har I været henne hele dagen? Jeg har været syg af bekymring. Prøv lige at fortælle mig, hvor I har været. Jamen, vi har fundet juleklokken. Nå, der var den! Er det jer, der har taget den? Det er altså ikke legetøj, det her. Er I rigtig kloge? Nej, vi fandt den altså i kælderen. Nej, vi fandt det i nissebøl. I fandt den i kælderen? Ja, super godt, I fandt juleklokken. Men nu skal I altså hjem. Klokken er blevet syg og mange. Ja, det er hjem, ikke? Det er de meget fantastiske. Ja, jeg skal bare stå på en lang tid, men nu kan jeg ikke nå. Velkommen alle sammen til juleafslutningen.
Er I klar? Ja! Så tæl ned med mig. 3, 2, 1. Glædelig jul! Og det var historien om juleklokkens hemmelighed. Fru Vinter, var det virkelig en rigtig historie? Ja, I kan jo tro, hvad I vil. Og så kan I bare kalde mig Amalie. Rigtig glædelig jul. Kan det virkelig være? Så hun er Amalie. Der er et sted, hvor der er fred. Kun fantasien sætter grænser. Det kunne være fedt, hvis du tog med. Bare giv slip, lad tanken vandre. De tanker, du har, sætter sig spor for andre. De vel som du tager. Hvis du er klar, så giv mig besked. Det eneste jeg tænker på, hvordan får jeg dig til at beslutte at tage med. Jeg lover dig, det nok skal gå, så ingen er alene. Med juleklokken til mørkehed. Snefjern, hvorfor er du så vred? Hvorfor den trang til at ville forandre? Fyld den af tid med kærlighed. Bare tag ind, lad tanken vandre. De tanker, du har, sætter sig spor for andre. De vel som du tager. Hvis du er klar, så giv mig besked. Det eneste jeg tænker på, hvordan får jeg dig til at beslutte at tage med. Jeg lover dig, det nok skal gå, så ingen er alene. Med juleklokken til mørkehed. Men fru Vinter, hvad skete der egentlig med Snefjern? Føj, det stinker. Ej. Føj. Ja, det er din skyld, det her. Må rydde ikke op efter dig selv. Kræftet med ulækkert, altså. Forbandede menneskebørn. Klar? Ja. Tak, Mille Mus. Godt. 3. Jeg gider ikke, når han kalder mig Mille Mås. Kom nu. 3. Tobias, gå fremad. Ja. Tobias, du fylder. 3, 2, 1. Værsgo. Du ligner en hestepære, du ligner en hestepære, du ligner en hestepære, og en gammel rosin. Du ligner en gammel oldefar, du ligner en gammel... Nej. Er I klar? Nej. Er I klar? Måske. Nej. Er I klar, så vi kan få det overstået? Måske. Ja. ABC, go! A, B, C, D, F, G. Vi er klar. 3, 2, 1. Værsgo.
Men jeg kunne ikke lade være med. Nessa står op og ikke sidder ned, som om vi skal til at tisse. Yes, 3, 2, 1 og værsgo. En, 2, 3, 4. Værsgo nu. Hej Thomas. Så er det julekalenderen i går. Find for helvede! Han filmer. Er I klar? Er I klar? Så vi kan få det filmet, så I kan komme ind og lege. Lad være. Stop op! 3, 2. Jeg er ikke klar. Det går ondt, den her mikrofon. Tingeling dong. 3, 2. Prøv lige at slappe med at få en ansigt. 3. Nej, jeg snakker til noget. 3, 2. Snik. Er I klar? Ja. Okay. Værsgo. I går så var det, jeg sad på toilettet og skyldte, at jeg sad på toilettet. Kan du blive irriteret på dem? Vi er klar. Om julen. Bum, bum, bum.